Bunden skal kviltes i diagonale streger. På dit mønster finder du dine kviltestreger. Dem overfører du til din bund, og det kan gøres med et kridt, det kan gøres med en tekstilpind, eller du kan bruge en kviltepind, hvis du er vant til det på din symaskine. Så følger du dine streger hele vejen ned. Jeg starter altid i midten, og så kører jeg ud mod venstre side og derefter mod højre. Og sådan fortsætter jeg, til jeg er færdig med at kvilte.